Jeg arbejder ved Fortum Recycling Waste, som der er en del af den nordiske energikoncern Fortum. Fortum bidrager til den grønne omstilling, blandt andet ved produktion af vedvarende energi. I Danmark har vi påbegyndt et carbon capture-projekt, som fra 2030 skal hjælpe os med at reducere vores CO2-udledning markant. Vi kigger på, hvordan vi kan gøre vores egne processer mere bæredygtige, og derved er det jo naturligt at skifte alle vores dieseltryk ud med eltryk. For os er sikkerhed og ergonomi for vores medarbejdere vigtigt. Mitsubishi var rigtig god til at efterleve nogle specifikke ønsker, vi havde omkring ombygning af trucksene, så ergonomien for vores medarbejdere blev endnu bedre. De nye trucks er blevet leveret med Red Stripes og Blue Spot, som øger sikkerheden, når vores truckfører kører rundt med affald imellem lagerhallerne. Vi har valgt en fuldserviceaftale med Mitsubishi på grund af deres høje serviceniveau. De kommer altid, når vi ringer, og de udbedrer selv menneskefejl med det samme.